Det gør jeg jo. Okay, jeg vil lave en kop kakao, så tager den i et glas her, så en glas ikke, og så ved ikke, om I kan se det. Det hjælper sgu ikke til noget bedre. Og mælk, ekstra, minimælk. Åbner for den her, og så... Så er der bare ikke mere mælk. Lækkert. Der er bare sådan en fælder her. Nesquik. Så sådan en stor ske her, ikke? Altså. Måske. Kan I se den? Nej. Og så bare sådan en stort læser, det er altså bare bedst. Og så skal jeg frem. Sådan en stort læser, det er altså bare det bedste. Og så var Losito, og så lige en lille mere. Så er altså meget kakao, tror jeg. Så